Sjursæt, hvad laver du? Jeg sidder og spiller det her spil. Og på vej til B. Boom. Så... Hvad er forventningerne i minus 54 kilo for dig? Jeg skal se, om jeg kan gøre bedre end sidste år. Jeg fik 3. plads, så jeg håber, at jeg i hvert fald når finalen. Det må. Så